Vi kører. Your partner in science. Hvad for en vil du være? Jeg vil være den blå. Nej. Jeg gider ikke være den der klunkediller. Jeg vandt. Du er dårlig. Hvad? Jeg vandt i sten, saks, papir over dig. Det ved du ikke noget om. Jo, det sagde jeg lige. Hvad? Jo. Hvornår? Ja. Nå. Kaffe. Det er det bedste i verden. Wow. Så er der på cutscene. Nu sker der noget. Ja, det er fedt. Du er grim. Jeg er nice. Får vi selv lov at vælge? Nej, jeg tror jeg får min. Jeg tror jeg får den orange automatisk. Nej, jeg tror du får den. Jeg tror du får den blå. Tror jeg ikke. Wow, han er badass ham der. Nej, det er han ikke. Wow, det ser ikke så ret ud. Nej, jeg fik lige ass. Hej. Goddag. Hej. Jeg vil ikke. Jeg vil gerne. Cannonball. Jeg tror lige, jeg skal have noget mere lyd på. Jeg er blå. Fuck sick. Prøv lige at sige noget. Hallo? Hallo. Hej. Mink til mig. Ja, jeg prøver. Wow, så kan jeg se dit cam dernede. Ja. Eller hvad? Min yndlingsdyr. Hvad for en af penge? Det var en kak. Mit yndlingsdyr er en høne. Hun markede der lige for sygt, der hørte Ja, hun spiller smart, hun gør. Jeg gider det ikke. Using your pain tool, please indicate where you would like me to place your two portals. Ping each location. Orange is Peace. to acquire. Jeg vandt. Hvorfor vandt du? Jeg var hurtigst. Now has a portal device. Finally. Contain portals. Please test your device by portaling to that ledge. Kom nu. Ja, jeg skulle lige have ændret min lyd. Calibrating lose weight. Nej! Hvad laver du? Kom nu, gå ind med dig. Calibrating orange's weight. No variances detected. Gris. Gå nu. Your ping tool is invaluable for communicating specific locations to your partner. Wow. Vi har styr på vores shit. Oh, nice. Weighted cubes calibrated. No variances detected. Og vi racer bare igennem det lort her. Ja, flækker det. Har du noget derinde? If you want to upset a human, just say their weight variance. Værsgo. Du har den der. Du skal gribe den. Okay. Den kommer der. Wow, sygt. Giv den til mig. Jeg tror, jeg skal bruge den her. Nej, det skal jeg nok ikke. Ja, der er sådan en mur her for mig, så jeg kan nok ikke tage den. Nå, Wow, Det her. shit.
Kaffe. Jeg tror lige, jeg skruer lidt ned for lyden her. Okay. Hvad står din lyd til? Min master volume, den er... meget lav. Hvad er den sat til? Jeg har sat den lige til dertil, hvor den første streg begynder. Min, den er... sådan en fjerdedel af det her op til den første streg. Den er meget lav. Det er fordi, at alt mit shit, det er meget lavt, så... Okay, jeg sætter den der. Eller så meget det skal- højt, hedder det. Sådan der. Ja. Okay. Vent lidt. Prøv at, hvad fanden laver du? Undskyld, jeg vidste ikke, den der også... Sådan der. Prøv at rende derind. Finally. I'm almost given røvhul, the mand. testing Virkelig. again. You are the first robots to pass calibration. Yeah! What the fuck? Completing this course was not Stop a it. reason to behave like that. Now let's continue testing. Fuck laver jeg? Jeg står lige og stener den her. Hello. Hallo. Bak ind. Kigger igennem et skridt. Wow, shit. Wow, det er så sjovt det der. Total ISO view, det der. Mm. Er du klar? Så den loader stadig på mig. Ja, det gør nok for mig. Sådan. Congratulations on successfully returning to the central hub room. Tak skal du have. You can select all previously completed courses. Fedt. Lad os tage et først. Team building exercise, not denied. Ja, sådan der, mand. Skal jeg bygge teams? Ej. Ej, vi er jo ikke, vi er jo... Wow. Den der... Så kan vi bare tage dem alle sammen? Sygt, Ja, det gør vi bare. Det er ikke noget problem der. Har du klaret dem her før? Ja. Er det ikke derfor, den så kan huske dem, eller sådan et eller andet? Jo. Men vi tager det bare fra den anden dag. Ja, det er lækker. Det er lækker. Jeg har også spillet dem, men det er på konsol, så jeg kan ikke huske en skid af det. Det er fucking lang tid Hello siden. again. Men det er også pænt lang This tid. testing course was originally created for humans. It emphasizes teamwork. Unlike us, humans need to be taught teamwork. Champ. Hvad er det? Jo, du skal lige rende herind først, tror jeg. Orange receives 5 science collaboration points. Ja, hun er vild med Orange. Excellent. Although great science is always the result of collaboration, keep in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only remember one of you. Wow, wait. Og gik og røvhul hende der Gladys der. Ja. Det er fint nok, det gør ikke noget. Ja. Han er lidt om min ekskæreste. Yep. I know that feel though. You know, in some human sports, Whoa. the winner is the one who scores the fewest possible points. I just thought you might find that interesting. Most winners do. Ja, gå ind. Hvad skete der? Ja. Hvad skal vi her? Den her starter en eller anden timer deroppe. Vi skal starte dem alle sammen på samme tid. Jeg tager dem her. Wow, der er en knap her. Ja. Er du klar? Hvad skal jeg? Jeg skal... Lige præcis.
Skal jeg rende herop, så trykker vi samtidig, eller hvad? Ja. Go. Pizzicato. Wow, fik vi bare sådan en kugle. Very good. You've really come together as a team, Yeah. thanks to the one of you who appears to be doing all of the work. Peabody. Hvad hedder din? Peabody også. Nej, det er dig. Det står ikke her på min. Den hedder Klunkebold. These tests are potentially lethal when communication, teamwork, Whoa. and mutual respect are not Sorry. employed at all times. Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's performance so far. Ja, bro. Ja, lige præcis, man. Whoop. Jo, vent. De kan ikke skyde os i hvert fald. Jeg toaster dem lige her. Ja, What are you doing? You monster. ja bare, de skal bare vælte, sådan er det fint. I'm kidding. Destroying them is part of the test. They Nej, are den no døde ikke. more Ja, jeg important tror bare, to den skulle you vælte. than you are to me. Nå, den er måske... Samlede den bare. Bare deroppe, bro. Hvad? Lige deroppe. Nå, der her. Hvad? Space jump. What? It would compromise the test to divulge individual scores. However, I can tell you that at least one of you is doing very, very well. Please continue into the next test chamber. Ej, jeg elsker kaffe. Ja, også mig. Det er virkelig godt. I Wow. don't know what Whoa. you think you are doing, Fuck. but I don't like it. I want you to stop. Jeg vandt. Ja, det I gør. want you to stop. The two of you have forged an excellent Stop. partnership, with one of you handling the cerebral challenges. Okay, hvem and the skal ind? other ready to ponderously waddle into action should the test Whoa, setting jeg render ind. become a Okay. knitting contest. Hvordan kommer jeg derind? Ja. Hvad? Ja, løb ind i den her. Hvor har du sat den? Nå, der. Hvor skal den der? Hvor skal jeg hen? Lige ud, tror jeg. Åh. Orange just taught you a valuable lesson. Orange received 17 science collaboration points. Ja, hvad så? Sådan. Hvad så, man? Wow, sygt. Skal jeg ikke lige sætte sådan en der? Det tror jeg. Ja, Nej, jeg prøver lige at hoppe ind i din. Hvor skal jeg hen? lige ud. Hvor skal jeg hen? Fuck skal der her? Kan du hoppe ned? Ses. Ja. Vil du med? What the fuck? Vi skal hen og have den der dæmmer der. Ja, den er dealer. Nej. Ja. Ja, bare gå ind igen. Orange, there isn't the lesson on trust only needs to be performed. Det var ikke med vilje. Orange has penalized one science collaboration Okay, nu ved jeg godt, hvad vi gør. Bare gå ind.
Må jeg gå ind nu uden at dø? Ja. Hvad? Bare løb lige ud. Samme rute som før. Nej! Hvad laver du? Du skulle gå frem! Orange receives 25 science collaboration points. Jeg sidder bare hårdt og point med hende der. Tjek. GLaDOS, hun elsker dig bare, fordi du smadrer mig Ja. konstant. Kan jeg stå her uden at dø, hva'? Ja, ja. Gå ind. Øjeblik, bliv der. Sådan der, det er fint. Nej, nu skal jeg så ud igen. Jeg burde lige have kunne lave en... Har jeg ikke lavet en portal, inden jeg gik ind? Nej. Du kan ikke komme op nu. Fuck. Jeg bliver nødt til at dræbe dig. Eller jeg lægger den her. Og kom. Det er jo seriøst. Nej, det er dumt. Åh, Du kører bare. sygt. Hvad skal vi ramme? Vi skal ramme den der op. Nej, så fjern din. Nå, ja, det sådan kan vi også gøre. While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science collaboration points, the truth is every aspect of your performance will be reflected in your final score. For instance, Orange, you just lost 2 opportunity advisement points. Hej. Jeg hedder Atlas. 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 Otterulotto. Atlas. Jeg skal lige have noget, To reiterate, noget frem appelsin her. this is not a competition. Jamen. Blue receives 5 science collaboration points.